Jeg vil vise, hvordan man forbinder sin DA-forstærker og laver sit hjemmenetværk, hvor signalerne skal komme ind henne, og hvor de skal gå ud henne. Signalet vil typisk blive leveret fra operatøren via en stikdåse, der kan se ud som sådan her, for at samle signalerne ind og kunne sende dem ud på rundt i hele boligen. Sætter vi et lille samlefilter på, der samler signalerne igen, som splitter op i stikdåsen. Så tager man signalet heroverfra, sætter et kabel på, strammer godt til, således. Det er så signalet ind til forstærkeren, der kommer her. På forstærkeren sidder der et forbindelse her, hvor der også står ind på. Der tager vi så signalet herfra. Kablet, der fører derover til, og skruer fast på forstærkeren. Igen. Skruer kablet godt fast. Så forbindelsen holder. Nu er signalet fra ens leverandør kommet ind i forstærkeren. Så skal det sendes videre rundt til diverse stikdåser, som man er siddende rundt i boligen. Det gør jeg selvfølgelig ved at forbinde kablet til en af udgangene her, eller trappene, som det hedder. De fungerer, alle trappene fungerer på samme måde, så man tager den, der nu passer bedst i forhold til, hvordan ens kabler går, og forbinder. Således forstærkeren med stikdåsen, hvorfor man så kan tage sine forbindelser af det ene eller andet. Har man så nogle udgange her på forstærker, man ikke bruger, så anbefaler vi stærkt, at man bruger nogle såkaldte termineringer i en lille klok, som man sætter på de udgange, man ikke anvender. Igen skruer godt fast, og dækker selvfølgelig de yderligere udgange fast. Sidste, men ikke mindst, skal man huske, at forstærkeren også skal bruge strøm. Der sidder en tilgang til 220 volt med medfølgende kabel, man sætter ind i forstærkeren og over til en netudtag.